Den her, den kan jeg bruge. Hov. En prinsessekrone. Er jeg ikke fin? Saxe. Saxe. Saxe, se hvad jeg har fundet. Er jeg ikke fin? Jeg er prinsesse. Du kan være min prins, Saxe. Det gider jeg ikke. Jamen, så kongefugl. Næh, det vil jeg ikke. Så jeg vil godt være vagt. God idé. Et, to. Sådan. Så det her mit slot. Du skal holde vagt rundt om slot. Okay. Hvor du der? Så nogle frække myrer. Hej, Saxe. Holdt. Jamen. Forbudt for adgang. Jeg vil bare lege med Sille. Du kan ikke komme forbi. Jamen. Prinsessen vil ikke forstyrre os. Prinsesse? Det er altså mig, der er vagten. Og du kan ikke komme forbi. Jamen. Stop. Næ, kan du komme væk? Det kilder. Og må jeg være med? Okay. Nej, det går ikke. Hvad sker der dernede? Hej, Snøfte. Er du her? Jeg har vagt sammen med Saxe. Prøv at se min fine krone. Hvor er den? Det er myrerne. Efter dem. Var de stregen? Så stille som fanden. Det ligner en myreslot. Ej. Hvor fin. Din krone på, Stille. Som tak, fordi du fandt min krone. Denne her er til dig. Er jeg ikke fin? Nu er jeg en rigtig prinsesse. Ja, vi er rigtige vagter. Bare
da. Ba-ba-da-ba-da. Ba-da-da.